Hej, mit navn er Rasmus Brohave. Jeg er 20 år gammel, og jeg er blevet sendt på en mission af Arbejdernes Landsbank. De har sat mig på en mission, hvor jeg skal hjælpe unge mennesker derude, som har lidt udfordringer sådan i hverdagen. Fordi når man er ung, og man lige er flyttet hjemmefra osv., så kan der godt være en del ting, som måske driller en lidt. Så det skal vi kigge lidt nærmere på i dag. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med Rasmus Redder Dag. Hej så, Rasmus. Darren. Hyggelig at møde dig. Lige med mig. Du kan godt lide at gå i byen. Ja, eller det kan jeg, men det er godt lige gå lidt over gevendt nogle gange, ikke? En gang imellem. En gang imellem. Og det er jo derfor, jeg er her, fordi jeg har jo fået dit kontoudtog tilsendt. Ja, og, det er rigtigt jo. Det er printet ud, man kan se alle de steder, du har været. Så nu tænker jeg, nu skal vi prøve at gå en hel bytur igennem. Så, så kan jeg få nogle fips om, hvordan jeg var med at bruge så mange penge. Lige præcis. Og det allerførste sted, du har brugt penge, det er på hjørnet. Jamen, det er en af mine favoritbar at varme op. Og der har du brugt til at starte med 160 kroner. Og så har du brugt 90 kroner senere. En øltårn, sikkert. Og så nogle de gode gamle flagermus, samme bukkeshots. Det er starten på en god bytur, altså. Men det er stille og roligt. Det er kun starten. Men det går galt senere hen. Darren, vi er ved det første stop. Sådan en rigtig stop. Ja. Yeah. Og der ligger du altså hårdt ud. Du går fra 90 kroner til 450 kroner. Jamen, det er heller ikke for børn. Det er bare lige på hårdt jo. Så er linjen ligesom lagt. Det er det. Så bruger du 55 kroner bagefter. Hvad tror du køber den på omkring 500? Jeg køber en flaske og nogle drinks til alle. Og så sætter stemningen i gang. Ja, okay. Og så kan jeg se her på datoen, det skifter fra at være den tredje til den fjerde. Og du er altså først lige startet. Jamen, altså, det er starten på en lang og ung nat, må man sige. Lang, ung og dyr nat. Ja. Yeah. Det er tredje stop. Er det her? Ja, det er det. Der er du til at starte med 80 kroner. Det er stille og roligt. Det er bare anden gang. Ja, ja. Så er der altså 645 kroner på én gang. Ja. Hvad køber man der? Jamen altså, man køber en flaske for at sætte gang i tingene. Okay. Og så får man hvad? Du får én tår selv, og så er du bare brugt 650 nærmest. Ja, to tår. To tår er okay. Jamen du ved, så skal jeg have det ene, og så skal jeg have det andet, og så er nogle herover og... Ja. Ja. Og når man er et nyt sted, så skal man købe noget igen. Det er jo det, ikke? Ja. Det er sgu da også lige her. Er det kiosken? Det er kiosken. Og der brugte du 45 kroner? Ja. Det er ikke så slemt. Smøger. Smøger? Smøger. Det er dumt. Det koster også penge. Gør vi sådan her. Så står vi altså ved det femte stop. Ja. Hvor er vi henne lige nu? Jamen altså, vi er på en natklub. Vi er på en natklub. Som er lige herinde. Ja. Og når du går igennem her, hvad går der igennem hovedet på dig? Hvad tænker du? Hvor mange penge skal jeg bruge? Der går ærligt talt ikke en skid igennem mit hoved. Det gør der ikke, og det kan man godt se her. Det kan man faktisk godt se her. Først bruger du en 50'er. Det er noget indgang, tænker jeg. Hurtigt, hurtigt. Og så 250 kroner. Hvad er det for noget? Det er drinks igen. Og du kan ikke huske det? Du kan ikke huske, du har drukket det. Eller om jeg har givet til en dame, eller om jeg... For fanden. Ja. Ja, okay. Nå, jamen altså, det fortsætter. Der er flere stop endnu. Darren. Nu er vi her igen, hvor vi var lige før. Jamen, jeg ved det godt. 350 kroner. Og det sidste stop, Darren. Pizza. Du har brugt 45 kroner. Hvis nu man regner alt det her sammen, så har du brugt 2.220 kroner. Er det mere eller mindre, end hvad du gerne vil bruge? Altså 500, det kunne være 500. En kæmpe gave at bruge. Så er det over 1.500, der skal væk. Jamen altså, let's do it. Altså, jeg har et meget, meget simpelt tip til, hvordan man kan undgå det her. Så jeg synes lige, vi skal gå over til en bank, der ligger herovre. Lad os gøre det, lad os gøre det. Vi er kommet til en bank, helt tilfældigt. Arbejdernes Landsbank. Ja. Yeah. Og her, ved du hvad det er? Ja, en hæveautomat. En hæveautomat. Og hvad kan man i den? Hæve penge. Hæve penge. Og du sagde, at du højst ville bruge 500 kroner. Ja, det er korrekt. Så det er jo noget med at hæve penge, inden man tager i byen. Lad kortet blive derhjemme. For så kan man ikke bruge flere penge end det. Perfekt. Så er der penge. Der er penge. Jamen altså, det er jo nemt. Det er jo tippet. Det er tippet. Altså, før der brugte du over 2.200 kroner. Det er korrekt. Nu, der kan du max bruge 500. Tror du godt, du kan holde dig på det? Ja, så kan vi nå til det. Lære det. Det kan du. Altså, det er over 1.700 kroner, du sparer i hvert fald. Men det er kæmpe gave. Det er genialt. Kæmpe gave. Ja. Skide godt. Jeg synes, vi skal gå og fejre det med en første øl på min omgang. Ja, det kan vi godt. Det er en aftale. Helt sikkert. Sådan der. Det var simpelthen Rasmus Redderdagen. Jeg ved ikke, om mine tips de kunne bruges til noget, men jeg håber det i hvert fald. Jeg vil sige tusind tak for, at jer derude I så med. Husk at tjekke nogle flere videoer her på Arbejdernes Landsbanks unge YouTube-kanal. Og så må I bare have det rigtig godt. Og husk nu at passe på hinanden.